Jeg hedder Christian Fuglendorf, jeg er ordblind. Og der, nu skal I høre, der er blevet lavet en meget sjov idé. Det er et løb for ordblinde, hvor ideen er, at man samler ind til en fond, der skal hjælpe børn og unge. Og jeg kan godt lide løb. Jeg kan godt lide konkurrence. Men det, der er lidt specielt ved den her konkurrence, det er, at det handler ikke om at vinde. Det handler om at være med. Det er lidt ligesom, når man læser en bog. Det handler ikke om at komme i mål. Det handler om at komme igennem. Så jeg synes virkelig, at du skal støtte op, ligesom jeg gør. Støtte op om, at vi får en brag af en dag.